Ved et færdselsuheld i lyskrydset Prangervej Vester Ringvej kom en person onsdag til skade og måtte hastes til skadesmodtagelsen. De implicerede køretøjer fik buler og måtte transporteres væk ved hjælp af vejhjælp. Trekant Brand måtte udlægge en del grus for at opsamle de spildte væsker fra de forulykkede køretøjer. Færdselsuheldet skabte for en periode kø i trafikken omkring uheldstedet.